Allerlækkert. Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag skal vi i dag teste det her FDF multikort. Og det er et multikort, vi har været inde at bestille på 55 grader nord. Det har alle mulige funktioner. Der er en brevåbner, der er en kasseåbner, der er en skruetrækker, der er en telefonholder, der er en en flaskeåbner, der er en dåseåbner, og så er der sådan nogle forskellige nogen til at skrue bolde i med. Jeg har været ude at finde en god gammeldags sportscola, fordi det var den eneste sodavand, jeg lige kunne komme i nærheden af, der havde kapsel. Så nu prøver vi simpelthen. Der står her, bottle opener. Så nu prøver vi at åbne den her. Og det gør mega ondt i fingrene. Hvad sker der? Ah, jeg får mærker i mine hænder. Nå, men kapslen er af, og sodavanden er åbnet. Det var flaskeåbneren. Nu skal vi prøve de mange skruetrækkere, der er. Og jeg har været ude at finde et meget, meget stykke tyndt træ. Jeg har været ude at finde noget, der hedder en gipsskrue. Og en gipsskrue i træ, det virker umiddelbart som en rigtig dårlig kombi, men nu prøver vi det. Kortet siger, at der er en skruetrækker lige der, og en skruetrækker. Og sådan, nej her. Der og der er der en skruetrækker. Så nu prøver vi med denne her skruetrækker. Det er en lidt ukendt måde at skulle holde på det her kort. Prøv lige en gang til. Det går ikke særlig godt, det her. Og nu sker der noget, tror jeg. Ja, se nu her. Se nu her. Altså, den sidder... Det ved jeg ikke. Det var ikke en så god skruetrækker, synes jeg ikke. Nå, skruetrækkertesten er fejlet. Godt så. Så står der også, at der er en brevåbner i det her. Det er den her lille dims, der er lige her. Så jeg har taget en kuvert med, der er fuldstændig helt og aldeles tom. Og der er sådan en lille bitte dims her. Den kan komme ind i der. Gør sådan der. Det er ikke sådan en brevåbner, man bruger, hvis man har helt vildt travlt. Nu prøver vi lige, om jeg kan tage den sidste del i sådan et træk. 3, 2, 1. Nej. Brevet er åbnet, men ikke helt, som jeg havde håbet det på. Så brevåbner-testen er sådan middelmodig. Yes. Så skal vi prøve kasseåbneren, og kasseåbneren er simpelthen lige ved siden af brevåbneren. Jeg har taget min kasse med, som jeg fik fra 55 grader nord, og nu prøver vi simpelthen om den her box opener eller kasseåbner, den simpelthen virker. Så det gik jo meget godt, faktisk. Men så har vi simpelthen åbnet kassen. Så kassetesten er bestået. Vi skal teste det her målebånd her. Og jeg er simpelthen så heldig, at jeg har taget en pakketape med til at pakke min papkasse ind, som jeg ved er lige præcis 5 cm henover her. Og så skal vi lige sætte den her på. Den er 5 cm. Så målebånd må så sige, at være et præcist målebånd, i hvert fald i centimeterne. Hvad er dosen her? Okay, dosen er mere end 5 cm. Nå, så alt op til 5 cm kan man lige måle her. Det var simpelthen... Ja, gud, hvad var det? Nå, det var målebåndet. Målebåndet, centimetermålet. Hvis man skulle have lyst til at se film på sin telefon hele natten, når man er på lejr, så man ikke må have sin telefon fremme, men man skulle være lidt crime og gør det alligevel, så har man sådan en telefonholder. Og det kræver, at man har sådan et plastikkort, tror jeg. Og jeg har et gammelt sygedækningskort her. Det er fint på. Så her har vi en telefon og en... Nå. Altså det... Lidt en trælsfilm. Det virker ikke sådan helt rigtigt. Nå. Okay, nu skal vi teste de her metrik-skruer, som... Jeg ved faktisk ikke sådan rigtigt, hvad de hedder. Sådan nogle. Er nogen, der ved? Hvis du ved, hvad de her de hedder, så skriv det lige ned i kommentaren. Den passer lige præcis her ved 10, og jeg har faktisk ikke noget at skrue dem i. Så vi leger bare lige, at mine fingre her er noget, man kan skrue dem her i. Så man må gøre sådan her. Det virker jo faktisk meget godt. Jeg har også lige været optimistisk testen i en rigtig stor en med.
Men også fordi jeg tænkte, det kunne være smart. Så kan vi ligesom se, den bliver skruet i her lige så stille. Men den her passer ligesom ikke rigtigt i. Man kan lidt godt bruge flaskeåbneren til det her projekt, faktisk. Det er en lidt mærkelig oplevelse. Så det aller sidste, vi skal prøve med det her kort, det er, at vi skal prøve at åbne en dåse. Men nu prøver vi simpelthen det her projekt. Igen skal vi holde på de her. Det virker. Sådan. Så for dele nu går lidt eddermame hurtigt. Det dufter af tomat. Det var ikke sådan helt vildt nemt, men hvis nu det var det eneste, man havde det her multicard, så skulle det nok gå en nogenlunde. Sports cola. Godt. Hvis vi lige skal tage ja-hatten på omkring det her FDF multicard, så er det jo super praktisk, at det har rigtig mange forskellige funktioner, og det kan løse alle de problemer, man eventuelt kunne støde ind i i sin dagligdag og på weekendlejre og på kurser. Alle mulige steder, man lige står i sin hverdag, og så er det simpelthen smart at have sådan et multicard der lige kan være i ens punkt. Hvis vi så lige skal tage nej-hatten på, sådan der, wow, den sidder godt, så er det jo faktisk ikke sådan helt vildt godt et kort, det her. Da jeg brugte den her flaskeåbner, så fik jeg, man skulle holde sådan her, og så gør det bare mega nasty ens fingre, for alle de her dimser her, der måske i virkeligheden er bedre skruetrækker end de dedikerede skruetrækker. Brevåbneren virker lidt halvhjertet. Telefonholderen løber helt håbløst. Altså, det var overhovedet ikke noget at råbe hurra for. Men hvis vi så lige sådan den her hat af og lige retter på håret, så er det jo faktisk et ganske, ganske fint kort. Og et meget, meget sjovt gimmick lige at trække op af lommen, hvis man lige står i en eller anden udfordring, man skal have løst i sin hverdag. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Og se nogle af vores andre videoer heroppe. Det er ikke her, det plejer at være heroppe i hjørnet, det er. Tak fordi I så med. Hej!